Bom. Doch mal reingeübt. Treue Dinge. Ja, klar. Ja? Ja, jo. Ich habe. Wie werde? Die? Was sollst du tun? So? Ja. Det var det, du for mig. Du er tæt på fjerne. Hvad? Du er ikke fjerne. Du er ikke fjerne. Du, hvad er det?
Thank you.
Lâm chân. Thank you.
cool. Todo así,
Kiểu viên cả ôn lên. Good night. I like it.